Godmorgen. Godmorgen. Godmorgen til jer. Sig mig engang, hvorfor holdt I op med at klappe? Er I ked af det? Nej. Er I for trætte til at være her? Nej. Er I frisk på at sige Snor Snop Søndagsklub? Ja. Så vil jeg atter en gang have lov til at sige godmorgen til dig, og selvfølgelig også godmorgen til jer. I dag er det en speciel dag, ikke bare fordi det er søndag, og ikke bare fordi der er masser, der er fødselsdag, men der var en speciel fødselsdag, og det var rent faktisk i onsdags. I onsdags havde en mand fødselsdag, og ved I, hvor gammel han blev? Nej! 192. Tror jeg, man kan blive 192? Nej! Det kan man sådan set godt, men han er død for længst. Og rent faktisk, så kan vi fejre hans fødselsdag stadigvæk. Og manden, jeg snakker om, han hedder H.C. Andersen. Og velkommen til dig, Torben. Tak skal du have. Så blev det H.C. Andersens fødselsdag. Så blev det fødselsdag igen. Ja. 192 år. Og den måde, man kan blive 192 år på, det er jo ved at gøre noget, som lever, når man selv er død. Og det var det, H.C. Andersen gjorde med alle eventyrene, ikke? Og de lever videre i bedste velgående. De lever og lever og lever. 10.000 vis af eventyrskab. Ja, lige knap, ikke? 156, men det er da et stykke af vejen til 10.000, ikke? Og nogle af dem, de er levende heroppe på vores scene. Dem har vi taget med i dagens anledning, ikke? Hvem kan man pege ud? Man kan se fyrtøjet, man kan se heksen. Heksen fra fyrtøjet, prinsessen på ærten, Tommelise, Ole Lukker, kejseren og fatter og mutter og konen med æggene. Åh, hyrdinden og skorstensfejeren, de er der alle sammen. Og du der også, det er ikke dig, der er H.C. Andersen. Nej, det er det ikke. Han kunne jo af gode grunde ikke komme. Men du er vild med ham. Jeg kan godt lide det, han har lavet, og jeg kan godt lide hans livshistorie, for faktisk så er historien om hans eget liv det allerbedste eventyr af dem, han har skabt. Men 192, det er jo også en ordentlig alder. Det er pænt klaret. Hvad tror du, der skal ske, når han fylder 200? Ja, altså man kunne have sine ønsker, ikke? Man kunne jo godt lave et Disneyland i Danmark, som ikke havde noget med Disney at gøre, men havde noget med H.C. Andersen at gøre, så alle eventyrene blev levende, og man kunne prøve dem og huske, hvordan de alle sammen var. Han et par gode dage derude i sådan en park, ikke? Hjemme i Odense, hvor vi kommer fra, ikke? Det skulle man gøre. Det skulle man. Det kunne vi da godt gøre. Men lad os først fejre ham med en sang. Ja. Og han har skrevet et hav af eventyr. Det har 156 år, som du sagde, ja. Og et af dem, de handler faktisk om en grim ælling. Mm. Og det er også sat på vers. Det er det. Kunne du give os den i anledning af fødselsdagen? Meget gerne. Så lad os høre den. Det gør vi bare. Han var den grimme ælling, helt sjusket og pjusket og bleg. Og hønsene skreg, hør, du flyv din vej, hør, forsvind med dig. Hør, forsvind, forsvind, forsvind med dig. Så han tumlede afsted, blev kanøflet og gjort ved på en ensom stenet vej. Den stakkels grimme ælling blev sparket og holdt for nar. Han længte så led over alt, blev de ved. Hør, forsvind herfra. Hør, forsvind, forsvind, forsvind herfra. Men da vinter og sne tøede op, så kunne han se sig i vandets spejl. Hurra! Han var blevet en flot hvid svane, de stærke vinger bar. Han rundt overalt, og han fik fortalt, hvor smuk, hvor dyrer var. Hør, så smuk, så smuk, du også mit har. Eventyret er smukt, H.C. Andersen har brugt som model for den historie, sit eget liv, som han huskede det. Som en svane vil vi huske dig. Var du den grimme ælling? Åh, oh, nej. Det var jo eventyret. Det var eventyret om den grimme ælling. Hvordan var det ellers med det der eventyr der? Hvad er det, det handler om? Ja, det handler jo egentlig om livet i en andegård, men det kunne lige så godt være livet i en ganske almindelig dansk by for den sags skyld. Der er bare én, som ikke er som de andre. Han duer ikke til noget, synes det. Han er grim, han er aparte, derfor så skal han kanøfles. Kanøfles, det er et gammeldags ord for mobbes. Og det bliver han, den stakkels ælling, men heldigvis er der noget, han er god til, for der er jo altid noget, man er god til.
og derfor så bliver han en svane. Og derfor gør det ikke noget, at man er født og vokset op i en andegård, når man har ligget i et svaneæg. Og som alle eventyr, så er der selvfølgelig også en god slutning. Ja, ikke alle eventyr har en god slutning, men dette her har, og de gode har. Mm. Ikke? Her har vi så René og Heidi. Ja. Og de har rent faktisk i moderne udgave, i levende live, lidt af den historie, altså den grimme ælling. Og hvordan er det nu jeres grimme ælling, Hugos historie er? Den er, der er to høns, fordi vi har høns og duer. Så der er to høns, der har lagt æg i en rede, som de aldrig plejer at lægge af i. Så er der sådan en due, der har kommet derind, fordi vi har duer. Så er de så kommet derind, og så har den så rodet de to kyllinger ud, men den ene, den var død, da vi fandt den. Og så havde min far taget den her ind. Så sad min mor med på maven, for den skulle have noget varme. Så den helt på maven? Ja. Ja. Og min mig og René, vi har den bare nu på under trøjen. Det er så kratterne. Ja, I skal ikke have noget af det helt ind på den bare mave der? Nej, det har jeg prøvet. Det gør ondt? Ja. Krasser den med sine klør? Ja. Når den kravler, den har sådan lidt. Men nogle gange så kravler den også ud af ærmen, men så nej. Den har jeg lidt. Ja, den har, jeg kan se, der er lidt negle på den. Mm. Ja. Må jeg så lige høre, det vil så sige, at det er i virkeligheden en kylling, ja, der er blevet lagt i den forkerte rede. Ja. Og så har duerne ruet den ud. Mm. Ja. Men hvad så nu? Hvad siger duerne til den nu? Mm. Vi har så taget ind. Mm. Ja. Så vi har den derinde i sådan en papkasse. Fordi duerne ikke gider have noget med den at gøre, eller hvad? Ja, og den er bange for hønsen. Nej, den er ikke sådan bange for hønsen, men hønsen vil jo tæsken, altså hakken. Fordi den ikke kommer lige præcis, eller ikke blevet rodet ud endnu stemme? Ja. Ja. Hvordan kan det være, Mon? Det ved jeg ikke. Er det ikke lidt af det eventyr, der går igen der? Jo, det er jo den hakkeorden der, ikke? Hvis man ikke er ligesom de andre, så skal man have en på skrinet. Men den er jo ligesom de andre kyllinger. Ja, den er bare ikke vokset. De har ikke kendt dem fra starten af. De vil ikke kende svipen, fordi vi plejer jo at tage dem selv. Og derfor så vil de jo ikke kende svin, når de ikke roer nu. Men det er så lidt tavligt, ikke? Ja. Hvad gør I så for, at den skal have et godt liv? Vi giver den foder, det er... Vi giver den havregryn og så nogle fuglefrø og sådan noget. Og det kan den godt lide? Ja. Og vi giver også sådan noget kyllinge med. Mm. Ja. Og vi giver også den lidt sådan lidt, når vi har fået æg og sådan noget, så får den lige sådan lidt af de der... Og vi giver også den... Det kan den godt lide. Fugl eller hansepiller. Den får den. Ja, kyllingepiller. Ja. Mm. Så den bliver sund og rask og stor? Ja. Mm. Hvad sker der så med den, når den bliver stor? Skal I så blive ved med at have den? Ja, det ved vi ikke helt nu. Nej. Det kan godt være, at vi spiser den, eller så spiser vi den anden hane. Nå, det kan I godt. Der kan jo ikke være to haner. Nå. Så kommer de jo bare op og slås. Ja, så er det et problem. Så dør den ene, eller så dør den anden. Hvordan opdrager I den så? Går den bare derinde i stuen, eller hvad? Nej, det må hun ikke have til at rende på gulvet, for de laver nogle gange pølser. Ja, det gør den vel. I kan ikke lære den, hvor toilettet er? Nej. Så derfor har vi den om dagen, så har vi den til at rende ud i drivhuset. Men den kan godt lege fanger. Det er den gode til. Kommer den, når man kalder? Ja. Skal jeg prøve? Man kan gøre sådan her. Skal jeg prøve? Ja. Jeg fanger ham, hvis han render. Ja, gør du. Så. Nej, kunne I se det, den kommer? Hvorfor I kaldte den Hugo? Det var fordi, det fandt Hugo min... Ja, det fandt min mor på, det gjorde de begge to. De skulle jo blive enige. Hvad synes I, det er et godt navn? Ja. Vi kalder bare... Vi har da bare hej. Hugo. Men den kommer fuldstændig, når I gør det der? Mhm. Hvad er det? Hvor stor bliver den, tror jeg? Jamen, han er nok lige så stor som de andre høns. Mm. Men han elsker at hakke i den her ring. Gør han det? Han elsker at hakke i den her ring. Det er også en meget flot ring, synes jeg. Ja. Det er en, jeg selv har købt, og den jeg har fået. Du skal sgu ikke efter rim. Okay. Hey, han fanger jeg i ringen. Den der, den napper vi lige nu her. Hos Andersen også skrevet andre eventyr om fugle. Det har han.
Blandt andet så han skrev et om nattergalen. Nattergalen nemlig. Og hvordan var det lige, det var med den? Ja, nattergalen. Nu kommer den igen. Det der, det er jo en af de der fjer, der blev ikke til fem, men en høns, ikke? Mm. Det er sjovt at se, den lige den kom igen. Men nattergalen, det er jo eventyret om den ægte fugl, ikke? At lige meget, hvor meget man kan købe sig til af ting, som kan være nok så rar at have, ikke? Men ikke er levende, er uægte. Lige så meget man kan det, så er altid det levende det bedste. Ikke? Og den ægte vare. Den ægte vare. Det ærlige og det levende. Så selvom at Hugo er vokset op blandt mennesker og rodet ud af duer, er den lige så ægte som alle de andre høns, der ikke lige nu vil have noget med den at gøre. Men man ved aldrig, måske senere, når den er blevet en stor, flot og udvokset. Men det kan man nemlig ikke. Når det er blevet en høne, så kan det være, at de vil have den. Ja, ikke? Ja. Og så til dig vil jeg sige, vi skal høre nattergalen om lidt. Det skal vi. Og så tillykke med fødselsdagen i onsdags. Tak skal du have. Okay. Tak til jer alle sammen. Kejseren behøver dig, din sang er givet, en sang poesi. Guldfugl, lille levende nattergal, vi alle behøver dig, for du skænker livet med din melodi. Guldfugl, lille nattergal, kejseren behøver dig, din sang er givet, en sand poesi. Guldfugl, nattergal, vi alle behøver dig, for du skænker livet med din melodi. Du fløj fra Andersens store fantasi. Sådan, så jeg godt kunne tænke mig lige at give jer en adresse. Det er nemlig sådan, du altid kan skrive til Snor Snup Søndagsklub, og adressen, det er selvfølgelig Snor Snup Søndagsklub. Det er postbox 1212, og det er 2630 i Tostrup. Så har du den. For eksempel, hvis du har en bedste, du er stolt af, og det ved jeg så ikke, om der er nogen af jer. Er I stolte af jeres bedste? Yeah! Ja, så er det faktisk lige at skrive ind, om han eller hun kan et eller andet specielt, som du gerne vil have, at alle andre også skal se. Og nu kan jeg godt tænke mig lige at vide, er der nogen af jer, som så har en bedste i det hele taget. Yeah! Er der nogen, der har taget bedste med? Ja! Yeah! Sådan, der er vi heldige. Det er både Christian, det er Jakob, og det er Carsten, og det er Johnny. Velkommen til jer. Hvad er det, jeres bedste helt præcis kan? Hun kan også have nogle lange gutter, hvor jeg til sådan noget snop ham lige med sundt. Der skal altså noget til. Tror I på den? Nej! Tør I vise det? Ja. Yeah. Okay, så kom med mig. For her kører det nemlig. Her skal vi se. Velkommen, Anna. Tak. Rigtig hjertelig velkommen. Nu har jeg taget Snor Snup med her. Ja. Fordi drengene, de sagde, at Snor Snup ville blive misundelig, hvis han så dine gulerødder. Ja, det tror jeg også. Og nu har Snor Snup jo altså rent faktisk kanon og kæmpe store gulerødder. Ja, den er godt nok stor. Tror du kan gøre ham misundelig? Jeg ved det ikke. Skal vi prøve? Prøv hvad?
Nej. Ej vel? Nej. Der skal altså noget mere til det her. Sådan en. Den er der rent faktisk. Den der, den er... Rent faktisk, så er han misundelig allerede. Yeah. Hvordan kan du få dem så kanon kæmpe store? Jeg skal jo først have min mand til at bearbejde jorden, og så hyppe den op, ligesom når man sætter kartofler. Det vil altså sige, det er ikke nogen, du køber? Nej, det er det ikke. Og så klister lidt ekstra på? Nej, det kunne jeg ikke drømme om. Hvordan dyrker man så gulerødder? Lad os starte helt fra starten. Ja. Min mand, han arbejder jorden op, og så skal det foldes op i sådan en høj. Den er cirka lige så høj som sådan. Ja. Og når så det er løst, så laver jeg en rille herop. Og hvad gør du det med? Det gør jeg bare med en pind eller en sten. Eller okay, og hvor lang er sådan en række gulerødder der? Nu har vi jo bare en skål her. De er 100 meter. 150 meter. Okay, så har I en stor have jo. Ja, nu ude på marken. Okay. Ja. Og så står de så i rækker. Ja. Hvor mange rækker har du? Jeg har kun to. Mm. Men hvis der er 150 meter, hvor mange gulerødder kan der så stå? Jeg så en pose sommergulerødder og en pose helårsgulerødder. Og hvad er forskellen? Altså sommergulerødder, det kommer vel om sommeren? Ja, de kommer lidt før som helårsgulerødder. Helårsgulerødder kan du så holde hele sæsonen. Hvorfor kan man ikke det med sommergulerødderne? Jeg tror, de bliver for modne, og så kan de ikke holde sig vinteren over. Okay. Ja. Er det der så sommer eller helårs? Der er lidt forskel på den, for der er nogen, de er runde. Hvor har vi en der? Se, den her, den er meget rund. Det er ja, det kan man godt se. Det er en sommergulerød. Ja, men den er fuldstændig rund i begge ender. Ja, og vintergulerødder, de er mere spidse. Okay. Den forskel er der. Og lige til sammenligning, hvis vi tager en af de der rigtig store her, ikke? Ja. Og så kan man så sige, at det her, det er en normal gulerod. Ja, det er en almindelig gulerod. Så man kan godt se, der er kanonforskel. Ja, det er det. Hvorfor er det, at du gør sådan der, altså det der, du kalder at hyppe? Det er for at få jorden løs. Nu skal det hyppes op, og så sår man herude i en rille heroppe ovenpå, og så skal det sås meget tyndt. Ja. Det lærte min mor mig, da jeg var barn. Du ikke så dem så tykt, de skal tyndes ud. Du lige så godt så dem tyndt. Bliver de sået her? Og hvordan ser altså gulerødden ud, når du sår den? Det er jo bare sådan en lille kern på størrelse med lidt større som en knapnålshoved. Nå. Når så de er sået, og de begynder at, så skal der altså lidt jord henover. Og når så de begynder at komme op, så drysser jeg gerne lidt kaffegrums hen. Lidt kaffe? Ja. Jamen, har I nogensinde hørt noget lignende? Nej! Jamen, skal man proppe kaffe oven på gulerødderne? Nej, jeg tror, jeg holder ormene væk. Ups! Nå, okay. Så spilder jeg kaffegrums af. Ja, skidt med det. Så får vi gulerødder på gulvet. Ja. Men så holder du så ormene væk? Ja. På grund af kaffen? Ja, jeg tror, det er fordi, det lugter mere af kaffe, som af gulerødder. Hvad er så grunden til, at når du hiver dem op af jorden, at de så nogle gange bliver så store, og når alle andre, der så gulerødder, hiver dem op, at de bliver så store her? Det er, fordi jorden den er løs, og solen varmer den der høje kam op. Og når så jorden den er varm, og den er løs, så kan de gro ned. Fordi hvis jorden er for kold, så danner de en knold, og så bliver de tyk, når de kommer ned til det kolde jord. Mm. Hvornår er gulerødsæsonen? Den starter omkring 1. juli. Ja. Der kan jeg begynde at tage de første gulerødder. Jamen, hvordan kan den her så være frisk allerede? Den er gravet ned i en jordkugle, hvor vi så vi graver et hul, og så lægger vi gulerødder derned, og så et lag halm ovenpå, og så jord, og så plastik, hvis det giver rigtig hård vinde. Ja. Så har I unger gulerødder hele året? Ja. Så vil jeg lige spørge om noget andet. Jeg kan jo sagtens spise en gulerod, men jeg ved ikke, om jeg kunne spise sådan en hel en her. Nogen af jer kunne spise sådan en helt gulerod her. Ej, jeg har spist en halv, men det var lige før, jeg kunne. Det er det, så der er altså nok til et par dage her. Ja, jeg synes, det her det må gå hen og blive ugens bedste. Hvad siger I? Du er kåret, og det er jeres skyld. Ugens bedste. Her får du så beviset. Læg halsen mod mig. Sådan. Værsgo. Ugens allerbedste.
Tillykke med det. Tusind gange tillykke. Det er jeres skyld, det skal I bare vide. Så er der gulerødder til hele banden her. Nu er det jo bare sådan, så vi deler dem ud i små skiver, fordi ellers så kan I simpelthen ikke magte dem alle sammen. Men der er i hvert fald gulerødder nok her til en hel hårde her. Ja. Og der bliver flere til sommer. Ja, det gør det. Tillykke med det. Tak for det. Her, der skal vi simpelthen bare se tegnefilm. Nu snakker jeg ikke om dansedage. Nej, nu snakker jeg om et helt nyt dansk orkester, der rent faktisk på torsdag er aktuelt med deres første CD. Så i den anledning, der kunne jeg godt tænke mig at høre, er der nogen af jer, der har kysset? Ja. Helt ærligt, helt ærligt. Er der nogen af jer, der har kysset? Ja. Så mange. Hvem har kysset sin mor og far? Nå, okay, men det var heller ikke det, jeg mente. Hvem har kysset sin kæreste? For nylig. Det har du gjort for nylig. Var det et godt kys? Et rigtig godt kys? Er der nogen af jer, der har hørt om det kys, der hedder et curly kys? Nej. Det vil de her drenge synge om. Yellow Bellies vil synge en sang, der hedder curly kys. Så derfor vil jeg gerne lige bede alle, der har lyst til at danse, om at gå ud på dansegulvet. For her står de faktisk klar til at trykke den af. Som sagt, så er det Yellow Bellies her med deres nummer, der hedder curly kys. På dansk er det jo nok noget retning af et krøllet kys. Det får vi måske svar på lidt senere. Værsgo, Yellow Bellies curly kys. I slept with the rain, carried the pain through the white night. Stale wallpaper tapes flickered before my thin eyes. I ignored you, but somehow you walked through the wings of my. Yellow Bellies. Og med Søren i forgrunden. Det er dig, der er
forsanger. Det er mig, der synger. Og så kan du så præsentere hele dit orkester her. Det er Brian fra Vejle. Halløj, Brian. Det er Thomas fra Lejre. Halløj. Det er Morten fra Amager, og det er Morten fra Slagelse. Okay, så er vi også sådan ligesom geografisk placeret jer alle sammen. Hvor er du selv fra? Jeg er fra Tostrup. Jamen det er du, så kender du godt 2630 Tostrup. Ja, jeg har fået et par breve fra Tostrup. Jamen, det er eller godt. Til Tostrup. Og så er du måske ikke særlig langt, eller hvad? Særlig langt? Hertil? Nej. Eller du bor her ikke mere? Jeg bor ikke mere. Er du flyttet hjemmefra? Ja. Det er, for et par år siden, der tog jeg skridtet. Var det hårdt? Ja, det var lidt ensomt i starten, men nu synes jeg, det er meget hyggeligt. Nå, okay. Er I alle sammen flyttet hjemmefra? Ja, selv efterhånden, ja. Hvornår gjorde I det? Ja, jeg flyttede hjemmefra, da jeg var 18. Ja, det gjorde jeg også. Jeg tror, jeg var 19. Så det var ikke så længe. Jeg tror faktisk, jeg var 20. Ja, jeg var også 20, da jeg flyttede hjemmefra. Er det et stort skridt at tage? Det er et stort skridt. Ja, altså man skal jo til at lave mad selv og sådan nogle ting. Det er lidt hårdere. Altså. Og hvad skete så, hvis de så, da I flyttede hjemmefra, nu vil I leve af musik? Ja, ikke lige på det tidspunkt. Jeg gjorde. Ja. Det var du fuldstændig 100% klar på. Ja. Hvad ville du? Spille trommer. Og det er din drøm, så der er gået op til. Selvfølgelig. Nu hedder jeg Yellow Bellies, og det betyder bangebukse. Jamen, jeg har været i tvivl meget længe. Jeg har lavet en masse andre ting, og det er også derfor, vi har valgt at kalde bandet Yellow Bellies, fordi vi er blevet 30 alle sammen. Ja. Forfærdeligt gamle mennesker, ikke? Inden at vi er kommet ud for alvor. Hvem laver så? Altså, er der en musisk geni i en af jer, eller er det gruppearbejde, eller hvordan? Det er meget gruppearbejde, men jeg skriver hovedparten af materiale, i hvert fald på den her plade. Det vil sige musikken, ikke? Og Morten, han er også komponeret til, at vi i samarbejde har lavet et par sange. Og jeg har skrevet de fleste af teksterne, ikke? Og det så Brian og mig her sådan mere eller mindre sangskriverparet, ikke? Har I sig selv forbilleder? Er der nogen, I gerne vil ligne, når I står på scenen? Ja, jeg vil meget gerne ligne Elvis. Har du held med det? Nej. Altså, jeg vil sige bangbarterne. Ej, hofterne, jeg er lidt længere end Elvis, jo. Ja, men altså, ja, du er en høj mand. Vi kan se, man skulle næsten ikke tro, vi var samme race. Du er en meget, meget høj mand. Jamen, Mortens mor synes, at jeg er en blanding mellem Tom Jones og Michael Bonesen fra Superduel. Aha. Så det kan være, at det er blevet så. Han kommer på søndag. Okay. Michael altså. Ja. nu ved jeg ikke, om I har lyst til at hoppe ud i sådan. Vi har sådan en udfordring. Vi drejer viserne, og så må vi så se, hvad det, udfaldet bliver. Det tør vi ikke. Altså, det kan vi ikke være med. Nå. Er I klar? Okay. I bliver bare siddende. Okay. Og lad mig gøre arbejdet. Og så vil jeg spørge jer. Blød eller hård? Den bliver hård. Vi kører. Er der nogen af jer, der har nogle yndlingsfarver eller noget? Eller i hvert fald en farve, som den ikke skulle komme på? Lilla. Lilla skulle den simpelthen ikke komme på. Lad os håbe. Hvad med jer? Hvad vil I helst have den til at komme på? Nå, okay. Ja, det ved jeg ikke. Det er i hvert fald ikke aftalt. Hvad blev den? Den blev lilla! Nej! Den blev simpelthen lilla. Og så tager vi så det lilla spørgsmål. Og der står simpelthen her. Er du en bangebuks? Og så kan vi jo spørge dig, for det er jo altid forsangeren sådan noget at gå ud over. Jeg er blevet lidt bedre med årene, men ellers så har jeg været bange for en masse ting. Hvad har du været mest bange for? Jeg er bange for at springe på hovedet for 5 meter ved dem, kan jeg huske. Er du bange for vand så? Nej, jeg elsker at svømme, men det vil være et stort spring for mig at tage 5 meter ved dem. Men det har jeg gjort op til flere gange, det gør jeg stadig. Men ellers kan du godt lide at plaske rundt? Ja, meget. Okay, fordi vi har faktisk nogle billeder. Okay. Og jeg ved ikke, om du kan genkende de her billeder her. Der er for eksempel sådan et billede her. Jo. Siger det her dig noget? Jeg tror, det er Marbjerg Mark, sommeren 90. Ja. Rustur på Roskilde Universitet. Ja, og her er vi sådan lidt tættere. Og kan du fortælle lidt nærmere, hvad der sker på de her billeder her? Vi skulle lave sådan en rustur for dem, der startede på universitetet. Der laver man jo den første uge der. Der tog vi så imod dem, der kom. Man bad så folk om at komme med toget. Og så lavede vi, min gode ven René Olsen og mig, lavede så synkronsvømning, vi fandt. Vi var heldige at finde en våddragt, der var stor nok til mig. Og der øver jeg, kan se. Ja, og så havde vi en haj ude i den her sø. Ikke? Altså man kommer ned til universitetet, så er der en sø. Og så havde vi sådan en finde, der sejlede rundt, ikke? Og så René og mig, vi svømmede synkronsvømning til de her nye studerende her. Det er synkronsvømning på land her.
Og så var det så, at I svømmede rundt der. Og det var sådan noget, I gjorde til ære for de nye elever. Ja, det gjorde vi. Og så er det, jeg vil godt kunne tænke mig at spørge, om du tror, at du ville måske være i stand til at gøre sådan noget igen? Ja, bestemt. Det ville du? Ja, det. Okay. Tror du så, at der findes en våddragt, der er stor nok? Jamen, det er den vel. Hvad er sådan en her? Den er tyk. Den er stor. Skal vi se, om den er stor? Den er lang. Rent faktisk, så kunne du godt tage den på, hvis du ville. Lige nu? Ja. Lige nu her. Vil du ture det? Eller er du en bankboks? Jamen, jeg tager den derpå. Det gør du. Og i mellemtiden, så kan vi så sige, at rent faktisk, så er det sådan, så vi har hver evig eneste fredag aften, der kører Hugo hen over skærmen her på TV2. Og rent faktisk forholdet så også sådan, at jeg er jo nysgerrig. Så jeg kunne simpelthen ikke lade være med at se, hvad der foregår bag sådan en udsendelse. Når du sidder og ser den hjemme i din stue, så foregår der en masse ting bag kameraerne. Og lige præcis de ting, og hvem Hugo er, og alle de ting, kan du få svar på, hvis du kigger med her. Vi har nemlig været ude og besøge Camilla, der laver Hugo om fredagen. Godmorgen, Camilla. Godmorgen, Bubber. Jeg vil jo simpelthen så gerne vise dig, hvordan vi laver Hugo herude. Og det gør vi jo hver fredag aften kl. 20 på TV2. Men inden vi går i gang, så skal jeg hilse min allerbedste ven, og det er nemlig Hugo. Og inden mig og Hugo, vi skal på skærmen kl. 8, så skal vi først i gang med en masse forberedelser, og vi skal lave en masse prøver. Vi starter med Camilla inde ved kisten. Som siger, god aften og velkommen. Når vi laver Hugo, så møder jeg omkring kl. 12, så spiser jeg lidt frokost sammen med producer, og vi hygger op og får sådan en lille slud og hvad vi skal lave i aften. Så finder vi ud af, hvilke spil vi skal spille. Vi har jo selvfølgelig en masse spil, vi kan vælge mellem fra uge til uge, og vi prøver at veksle dem så meget som muligt. Så finder vi ud af, hvor mange vi kan nå at have igennem, og vi kan nå at have 2 eller 3 eller 4 serier igennem, og hvor mange tegninger vi skal trække. Og så sidder vi så og laver sådan et lille manuskript for at finde ud af, hvordan og hvorledes aftens program skal se ud. Og så nogenlunde finde ud af, hvad mig og Hugo skal sige til hinanden. Men selvfølgelig skal det være så impulsivt som muligt. Når vi så har gjort det, så tuser vi lidt rundt herude på vores redaktion og sådan noget. Så mødes vi igen kl. 4, så mødes vi herover i grotten, sammen med hele holdet, det vil sige kamerafolk og lydfolk og dem, der er i sminken og kostymen og alle dem, der sidder ude i teknikken. Og så produceren, som er Jørgen Bo, han fortæller så lidt om, hvad der skal ske i aften, og hvis vi får nogle gæster, for eksempel, ligesom du har været hos os, og nogle gange så kommer Hugo ind i kostyme og sådan noget. Så fortæller han ligesom om, hvad skal der ske i løbet af dagen. Og når så det er sket, så skal jeg over i den lækre make-up-stol, og så sidder jeg derovre og bliver nusset om i 3 kvarter, og det er bare så dejligt. Og så sætter de hår og lægger fint make-up, og jeg får fint tøj på, og det hele er bare så skønt. Ja, eller måske lige sy de faste, den sidder faste kjolen, så han er set sikker på, at den ikke rører sig. Okay, så den bliver heromme? Det vil blive heromme, ja. Okay. Det giver mikrofonen siden lige hernede. Ja. Gider du gøre det? Jeg er producer, og det betyder, at det er mig, der sidder her under udsendelsen og klipper imellem de kameraer, der står inde i studiet. 5, 4, 3. Hugo og jeg er klar til at spille en masse spil her i grotten om en times tid. Ved du hvad, Camilla? Nej. Ud af aften kommer. Det glæder jeg mig til. Så når telefonerne så begynder at ringe, og det gør de så klokken 7 jo, en time før udsendelsen går i gang, så sidder der så nogle piger over et lokal her ved siden af, som sidder og tager telefonerne. Så lige så snart vores spot har været på, når vi har afsløret, hvad det er for et endetal, der er den her aften, så begynder telefonen at ringe helt vildt. Og så ringer de, og de skriver ned, og så sidder de en halv time og tager imod alle de her telefonbeskeder, og så sætter de nogle små stjerner på, hvad for nogle der måske er gode, hvad for nogle der er gode til at spille Hugo-spil, og hvem der har nogle gode interesser og sådan noget. Så mig og min producer, vi går så over. Og så vælger vi de bedste ud, som vi synes kunne være simpelthen så skægge her med i vores udsendelse. Og ugens edeltal bliver nummer 4. Vi skal have den edeltal, så jeg redder på 70. Nummer 20, 1980. Vi ses. Det er Hugo, god aften. Kender du til nogle splatterspil? Det er Hugo, god aften. Og andre... Hallo? Nogle musikspil eller hvad det er. Ja, goddag. Så spiller du meget. Ja, må jeg bede om dit telefonnummer?
Ja, så er det dig der, Hugo. Jamen, det er nemlig det, der er, Bubber. Det vil sige, du er stemmen. Ja, det er jeg faktisk. Der er nok nogle børn, der bliver skuffet nu, men det er mig, der sidder og lader som om, at det er mig, der er Hugo, ja. Hvad laver du så under udsendelsen? Jamen, jeg sidder her for det første og taler ind i min mikrofon, ind i min dejlige netstrømpe her. Og siger, hallo, hvor skal vi hen, du? Og så er det jo sådan, at Hugo han bevæger sig munden samtidig. Og det er den her maske, der styrer det. Vi kan få den af. Sådan der. Den tager man så på hovedet. Sådan her. Og så sidder der faktisk nogle forskellige. Det er faktisk små laserstråler, der sidder inde i den, som så styrer. Det vil sige, de aflæser, at jeg for eksempel smiler, eller at jeg spidser min mund, eller at jeg bevæger min underkæb. Og det bliver så overført til Hugo. Så ja, det sidder så meget. Det er jo fantastisk, du. Det er jo simpelthen som at komme ud en tur ud i skoven. Snurresnurp. Og så kan jeg også få Hugo til at kigge til højre, og jeg får ham til at kigge til venstre, og jeg kan få ham til at spidse øjenbrynene op eller ned, eller blinke med øjnene, ned med min pul her. Og så går Hugo hen og bliver helt levende. Nej, prøv lige at se, det må være en skovsøg, der er derovre. Jeg troede ellers, at jeg havde ved ham og blødenslaget. Det var han også. Det er hårdt i stedet. Ja. Okay, det kunne han ikke klare den her gang. Nej, det må jeg sige. René, du har vundet vores trøstepræmie. Er du nervøs lige før du skal få den? Nej, ikke rigtig nervøs. Men det er klart, man er selvfølgelig sådan lidt, nu er det. Men fordi man har gået herover hele dagen, lige sådan klokken 4 om eftermiddagen, og man er sammen med de samme 10-20 mennesker hele dagen, og man har ligesom prøvet et prøveforløb, så man ved godt, hvad der skal ske, så det er ikke sådan, at man tænker, hvor er man nervøs. Men selvfølgelig er det altid noget andet, end man ved, at nu er det lige nu, men det er ikke sådan, at man er. Men jeg tror bare, man får også lidt kriller med. Er du dig selv, når du er på skærmen? Det tror jeg. Ja, det synes jeg selv. Selvfølgelig er det, at man nok sådan lidt. Selvfølgelig man, nogle gange kan det godt ske igennem, at man er nervøs. Men det tror jeg ikke. Men jeg prøver at være mig selv så meget som overhovedet muligt. Er det ikke svært? Når alt er planlagt og kameraerne ruller? Det tror jeg ikke. Jeg tror, det ville være mere svært, hvis jeg skulle spille en rolle. Hvis jeg skulle spille en anden person eller ikke være mig selv. Fordi det ville ikke være naturligt for mig at være sådan. Og jeg synes, det er meget impulsivt, og så meget er der jo heller ikke planlagt. Meget bliver først planlagt, når vi får de der informationer fra dem, som skal igennem. Og så, hvad Hugo siger, hvad jeg siger, det bliver sådan lidt impulsivt, men selvfølgelig er det klart, at der er noget, der er planlagt, så det er ikke sådan, så alt er planlagt fra punkt til prikke. Hvad med tøjet? Tøjet? Det har jeg valgt sammen med en pige, der hedder Jane herudefra. Og det skulle gerne være så fjollet som overhovedet muligt, for det elsker jeg. Jeg elsker fjollet tøj, og jeg elsker farvestrålende tøj. Så vi var en tur i London, og så købte vi bare så meget fjollet Hugo-tøj. Og det er så det, jeg skal rette rundt i. Men sådan ser dit eget tøj ikke ud? Jo, det gør det. Meget af det ser sådan ud. Så der var mange gange, så måtte jeg købe dobbeltsæt derover, fordi jeg også ville have det til min egen garderobe. Så du fik ikke lov at få det med hjem bagefter? Nej, det gør jeg ikke. Det hænger herude, så det er helt genbrugt. Værsgo, Camilla. God aften og velkommen til fredagens Hugo-show, hvor vi selvfølgelig i dag skal spille en masse. Nå, så bliver du klædt om. Ej, det er løgn. Ja, der er en lille sø. Tør du? Så står der også en mand her, du burde kende. Ved du, hvem det er, der står dernede? Det er sgu da René Olsen, mand. Det er nemlig ham fra billederne. Og rent faktisk, så er det jo sådan, så Søren og René, de har lavet det her nummer før. Ganske vist er det nogle år siden. Men nu, fordi Søren ikke er nogen bangebuks. Hej, René. Tak. Det var godt, du kunne komme. Hvor lang tid siden er det egentlig, at I har set hinanden? Ja, det er kun en uge, to uger siden. Så I er stadigvæk venner, ja, er altså? Ja, stadig gode venner. Okay. Var det svært at holde på hemmeligheden? Det har ikke været svært. Jeg har ikke holdt på den så længe. Hvad med dig? Har du holdt den her i skarp træning? Synkronsvømningen? Jeg kommer tit her. Okay, det er godt. Så nu skal du altså hoppe med ud, og så skal vi gerne se noget rigtig synkronsvøm. Hvad siger drengene der? Vil vi ikke det? Det vil vi nemlig. Og hvis I kan også godt få badebukser, der er ikke flere våddragter på dem. Hvis I har lyst til det. Er I klar? Og bare for en sikkerheds skyld, skal I se her, så har vi så en redningsmand lige præcis derude. Og han ligger der sådan set, hvis der skulle gå et eller andet galt. Og de springer bare ud. Jeg kan stadig ikke se, hvem er hvem nu her. Vi har Søren E. spidsen. Vi har Søren E. Søren E. ligger en god længde. Er der god stil? Ja, der er rigtig god stil. Han er også længere. Pas på sidevind, Søren. Jeg er så frisk gjort. Jeg har lige fået oplyst, at vandet her i søen,
af 2 grader. Men efter sigende, så skulle dragten der, de skulle faktisk kunne gå ned og klare næsten minus. Må vi høre, kan vi få et eller andet? Jeg ved ikke, hvordan I har det, men kan I se, at der er en anelse plummer? Kan I fornemme plummer i vandet? Det er godt det der. Man skulle tro faktisk, at de aldrig havde prøvet andet. Det er sådan lidt lynet over det. Kan man nå bunden? Ja. Og rent faktisk, så er det jo altså Søren fra Yellow Bellies, en af dem derude der. Og jeg ved, jeg har også tabt kontrollen her. Hvem er hvem stadigvæk? Til venstre, altså længst væk. Okay. Godt, hvis I kan nå bunden, så vil vi gerne se jer stå op. Hvorfor står I så mærkeligt? Det kunne simpelthen ikke være bedre. Og med de her billeder, og med rent faktisk også med håbet om, at Søren ikke har fået mudder på stemmebåndet, så vil I rent faktisk synge endnu et nummer. Ikke lige her nu, men senere i programmet, og det kommer til at hedde City of Joy. Her skal vi over i studiet igen. Vi skal nemlig have noget mere musik. Her er det nemlig Pelle, der er 10 år gammel, der ved, hvordan man spiller på et rigtigt fly. Rent faktisk, så deltager han i dag, senere i dag, i Steinway-konkurrencen. Men tilbage til studiet, og hør, hvor smukt Pelle kan spille. Det var jo Pelle, der virkelig kunne det her. Velkommen til dig, Pelle. Tak. Og bag mig har jeg Louise, som skal spille lige om et øjeblik. Kender I hinanden? Ja. Nå, okay. Hvordan kan det være? Vi har været til konkurrence sammen. Er I så konkurrenter? På en måde. Men I kæmper ikke mod hinanden, vel? Nej, ikke nu. Er det fordi, I er dreng og pige? Nej, det er fordi, jeg er ældre end ham. Okay, så du er en helt anden gruppe. Ja. Hvad var det, du lige spillede, Pelle? Det var en russisk-dansk af Aram Khatatourian. Okay. Hvordan kan det være, du ved det? Det står der på noderne, og det har jeg også fået at vide. Interesserer du dig for det her? Ja. Hvordan gør man det? Går til det og
høre musikken, klavermusik og alt sådan noget. Det vil sige, at du bliver ikke sur, når de andre går til fodbold? Nej, jeg spiller da også fodbold. Okay. Hvor meget bruger du af din tid på at øve dig? Jeg vil sige 10 minutter hver dag. Ikke mere? Nej. Det tror jeg ikke. Nogle gange mere og nogle gange mindre. Hvad med dig, Louise? Jeg spiller også de der 10 minutter, og så nogle gange mere, og nogle dage spiller jeg slet ikke. Jamen, jeg havde indtryk af, hvis man var så god, som vi får bevist, at du også er, så troede jeg bare, at man brugte måske flere timer om dagen. Nej, nej. Det er helt forkert. Ja. Så er der jo en dag, hvor vi skal til en klaverlærer. Mm. Der er sådan 25 minutter med mig. Ja. Så skal man lige have det ind i hovedet derhjemme, så kommer der 10 minutter derhjemme igen. Hvad træner sådan en klaverlærer så? Hvad siger han? Hun? Ja. Hun siger, du skal spille lidt højere der, og så skal lavt på anden side, og alt sådan noget. Ej, så fingre jo. Og så er der forte og piano og staccato. Og hvad er alt det? Det er staccato, det er, når man hopper på tangenterne. Ja. Og forte, det er meget højt, og piano, det er meget lavt. Må jeg høre en meget højt? Højt? Ja. Og hvordan gør du så modsat, når det skal være meget lavt? Ja, det må være. Det er flot. Hører I meget klassisk musik? Det ved jeg ikke. Jeg tror ikke, det er det, jeg hører mest. Hvad hører du mest, for eksempel? Beatles. Hvordan kan det være? Jeg kan godt lide. Hvad hører du? Altså, jeg hører klassisk musik en gang imellem, og så jeg hører faktisk ikke ret meget musik, hvis jeg skal være helt ærlig. Hvordan kan det være? Det ved jeg ikke, altså. Det gør jeg bare ikke. Er I kæmpe talenter? Nej. Jamen, I er jo forholdsvis unge. Og I er dygtige til at spille, og I går til konkurrencer. Jamen, der er mange, der er lige så gode. Mm. Og bedre. Er bedre, ja. Du skal til en konkurrence i dag? Ja. Steinway-konkurrencen? Ja. Skal du vinde? Det vil jeg da gerne. Hvad foregår der på de der konkurrencer? Ja, det foregår. Man skal spille 1, 2, man kan også spille 3 numre. Så skal de være fra... Ja... Der skal være en, som er fra måske over 70, 1970'erne. Altså et mere moderne efter, nummer? Ja. Eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvornår grænsen er. Ja. Kunne du godt spille et Beatles-nummer, hvis det var? Ja, det kunne jeg måske. Til en konkurrence, men det gør du ikke? Nej. Hvad skal du spille i dag så? I dag der skal jeg spille den her dans af Kataturian. Og så skal jeg spille en polsk. Jeg ved ikke, om det er en dans eller hvad det er. Ja. Men den er polsk, og den hedder Den Lille Spanske Guitarist. Nå, okay. Ja, det er bare for at gøre det endnu mere forvirrende. Ja. Ja. Og hvad er der mere gang i den? Det ved jeg ikke. Og hvad spiller du så til sidst? Jeg spiller kun de der to. Du spiller kun to? Ja. Hvad så står man så og kigger på hinanden, og kigger på alle dem, man skal konkurrere mod der, og vil ikke snakke med dem, før det er slut, og er sur på hinanden, hvis man vinder og sådan noget? Nej, det er man ikke. Det er nærmest en festival. Er det det? Ja. Klapper I af hinanden? Ja. Og I hører hinanden spille? Ja. Okay. Med mindre vi selv øver i et andet rum. Men kan du godt øve samme dag, som du skal konkurrere? Ja. Ja, jeg kan nok ikke nå det i dag. Nej, men nu har du også fået øvelsen. Ja. Nu er det dig, Louise, der skal spille. Hvad skal du spille? Jeg skal spille et stykke af Bela Bartok, der hedder Bjørndansen. Og hvad er Bela Bartok? Bela Bartok, det er en komponist, der døde i 40'erne. Ja. Og hvad så er det her så et forholdsvis, det er ikke så gammelt et nummer så, hvis han døde i 40'erne? Jeg tror det er sådan, men han skrev det ikke i 40'erne, nå, okay. Så der døde han. Så. Okay. Så det er også et godt klassisk nummer det her? Ja. Det er ordentligt, det glæder mig til at høre. Kan I bedst lide de gode gamle? Ja, det jeg kan altså sådan lide. Lidt Beethoven og Mozart? Ja. Eller ja. Kan I godt lide sådan de moderne?
musikkomponister? De gamle. Ja, de moderne, det er sådan nogle falske toner nogle gange. Nå. Ja, den her. Det kan du godt høre. Den er der i moderne? Den er falsk. Meget falsk. Hvordan kan det så være, de skriver den ind? Fordi det er jo moderne. De synes, det lyder godt. Okay. Er der falske toner i det, du skal spille nu? Hvis der er, så er det i hvert fald ikke ret mange. Okay. Så lad os prøve at se, om vi kan tælle dem, der er. Jeg glæder mig til at høre det. Værsgo, Louise. Her er det så. Bjørnedans. Vi troede, den var ved at være slut. Tror alle folk ikke det? Nej, det har jeg ikke oplevet før. Nå, okay, men det er bare fordi, det lød som om, den var ved at slutte, og så kom den så lige til sidst. Jamen, den har også en meget mærkelig slutning. Hvordan kan du huske det hele udenad? Det ved jeg ikke selv. Er du nervøs nogle gange, før du skal spille? Meget. For jeg så før, da vi stod deroppe der, der var du gjort det sådan der, og så pustede du på fingrene. Jamen, det var fordi, jeg var simpelthen så våd og sved. Så det går ikke? Nej, det... Jeg var bare så nervøs. Mm. Er du lettet nu? Ja, det er jeg. Det gik også godt. Gjorde det ikke det? Jo, det gjorde det. Jeg hørte ikke nogen falske toner. Nej, ikke så mange i hvert fald. Tak fordi, at du ville komme og spille, og så held og lykke med Pelle også, når han skal i dag konkurrere. Jeg håber, han vinder. Ja. Og når du skal konkurrere, så krydser vi også fingre for dig. Tak. Lige nu, der skal vi danse, og vi kan faktisk danse her, vi kan danse derhjemme, og Louise, du må også gerne danse. Vi skal ikke spille til eller danse din musik, men til gengæld så kommer rent faktisk Danse Daisy. Hej alle sammen, så er Danse Daisy her med hendes lille dans her. Og vi skal lige sige til jer derhjemme, smid lige sudskruen ud af vinduet, red håret, så er vi klar. Er I klar? Skal du have godt?
så starter vi ud med at gå i land på stedet. Vi skal nemlig have kondi i varme. Og så går vi til højre. Vi siger 1 og 2 og 3 og klap. 1 og 2 og 3 og ud med benene. Pas på ikke at sparke nu. Hvem var det, der puttede? Var der nogen af jer, der puttede? Ej, men nu hvad? Og så er vi klar. Vi siger aga. Du, du, du. Skub til palmen. Gudi, gudi. Aga. Du, du, du. Skub til palmen. Og ned i knæ. Og til venstre. Og til højre. Og hop, hop og klap og knæ. Og så går vi rundt i en lille rundt kreds. Og igen. Aga. Du, du, du. Skub til palmen. Jubi, jubi. Aga. Du, du, du. Skub til bananer. Ned i knæ. Igen. Oh. Så ruller vi rundt med håndene. Ej, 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 juhu. Ja, det er flot. Så gør vi igen. Du, du, du. Gop til palmen og til rundt. Du, du, du. Ud igen og ned i knæ. Og til venstre og til højre. Og ham op og tap og knæ. Så går vi rundt i rundt kreds. Og igen. Du, du, du. Skulle det bare gøres. Danse Daisy, yeah. Endnu en gang. Endnu en gang. Har du fået folk op af stolene og danset. Bare du fortsætter. Det gør jeg. Det er godt. Vi ses. Hej, danser hej. Danser igennem søndagen. Hej, hej, Danse Daisy. Og her, her, der kan du, her kan du rent faktisk lykkeønske. Hvis du kender nogen, der har fødselsdag på en søndag, ja, så kan det jo være, hvis de har skrevet til, at de havner i postkassen. Og gad vide, hvad der er i postkassen. Der er rent faktisk det, der plejer at være en masse fødselsdagshilsner. Din kunne også godt havne dig, hvis du benytter dig af den adresse, der hedder Snor Snup Søndagsklub. Det er postboks 1212, og det er 2630 i Tostrup. Så har vi dem. Her er de. Jeg kan desværre ikke nå dem alle sammen, men jeg skal skynde mig at nå så mange som overhovedet muligt. Og resten af dem kan I læse på tekst-tv. Jeg ser den første her. Det er sådan en kanin op i en hat. Se, nu er der ikke nogen. Og der var der en fødselskanin op i hatten. Og jeg kan se, at det er sådan noget snups kusine, som tror jeg, det er. Hej, Jonas står der her. Tillykke med dit første år den 6. april. Jeg glæder mig til at holde fødselsdag for dig. Knus, storsøster Julie. Og det er altså Julie, der er 4 år. Og her er et lille påskelam. Og det er altså Jonas, der bliver 1 år i dag. Tillykke, Jonas, med fødselsdagen. Tænker, du er det samme, som jeg gør, B2. Det kan du tro, B1. Der er nemlig fødselsdag, og B1 har fået flag i hånden og kan ovenikøbet vifte med det. Mens jeg siger, kære Linepige, hjertelig tillykke med din 2 års fødselsdag i dag. Vi håber, at du får en dejlig dag med masser af knus, og det er til storebror Kasper, der bliver 4 år. Eller der også bliver 4. Mange kys og kærlige kram fra mor og far. Hurra, hurra. B1 lægger sig ned her, og vi råber fødselsdags hurra lige om et øjeblik for alle dem, der har fødselsdag. Prøv så at se det her for eksempel. Det er Lene. Hun er 10, og hun er i midten her. Midten af måske er lidt 0. Og der er hun på vej med sin cykel igennem foråret. Kære Snorsen op Søndagsklub, hjælp os med at ønske vores kusine Lene tillykke med hendes første
runde fødselsdag. Vi glæder os til at se dig og resten af familien i dag, og håber, at du får en god dag med mange gode gaver. Kærlig hilsen, din kusine Maja og Maria. Tillykke med fødselsdagen, Lene. Gæt, hvem der fylder 12 i dag. Det gør vores lille og store søster 12 år i dag, og det er altså Sanne. Kære Sanne, siden du regnede ud, at du ville fylde en søndag, så har du pladet om også om at sende en hilsen til Snorstrup Tændersklub. Den har du hermed fået, og vi håber, at du vil nyde dit sidste år, inden du bliver teenager. Tillykke på dagen fra Stine og Mathias, og så er der så bare 10.000 vis af hurraer. Og tillykke står der så her, og så kan jeg så se, at det her det er måske på bakken, eller også så er det måske i Tivoli. Hvem ved? Hvis man åbner kortet, så står der Happy Birthday. Hej Louise, ja i dag er det i dag, du har fødselsdag. Og du bliver 15. Vi håber, at du får en god dag, og at du stadig vil være med veninder med os. Kærlig hilsen Camilla, Christina og Annika. Og det er altså tillykke til Louise, der har fødselsdag i dag. Prøv så at se den her computer. Og den åbnes her. Sådan åbner man computeren. Og så kan man se på computeren, der er allerede tonet et billede frem. Og mens det siger blip, blop og dyt. Og når man så trykker på tasterne her, så kan man så trykke, at der kommer en skrift ud. Og den skrift, den skriver, du ønsker sin hjertelige tillykke med de 7 år, søndag i dag. De kærligste hilsner fra Signe, Michael og fra far og mor. Tillykke med fødselsdagen. Jeppe har fødselsdag. Hele banden, der har fødselsdag, ønskes en stor tillykke. Og det gør de rent faktisk i dag med Yellow Bellies. Og velkommen tilbage, Yellow Bellies. Se, nu er det jo sådan, at... at Søren har været ude at svømme. Fortæl os lige, hvordan det gik. Det var lækkert. Var det koldt? Ja, det var en lidt mudret oplevelse, men... Var det koldt? Nej, det var ikke rigtig koldt. Jamen forstår ikke rigtigt, fordi det var ikke mere end 2 grader, har vi fået at vide senere. Har vi fået at vide, det var kun 2 grader. Jeg troede mindst, det var 12. Jeg havde en dragt på, og så svømmede vi jo. Jamen, kunne man ikke mærke noget igennem den dragt? Nej, overhovedet ikke. Slet ikke? Ingenting. Nå. Du har ikke prøvet det siden? Nej. Har du tænkt dig at tage det op nu her? Ja, det kunne jeg godt tænke mig. Det kan være, at René og jeg kan danne par nu. Ja, hver søndag, der kan du komme ud og måske åbne Snorstrup Søndagsklub med en lille svømmetur der. I hvert fald så er vi klar til en fødselsdagssang, hvis I også er. Vil I så fyre den af? Okay. Det gør vi. Og det er til alle dem, der har fødselsdag i dag fra Yellow Bellies. Værsgo, kør den. 1, 2, 3, 4. Børnene har fødselsdag, og det har de jo, og det er i dag. Børnene har fødselsdag, og det har de jo, og det er i dag. Og hør nu her, hvordan vi tramper ved, la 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 la. Fødselsdag, og det har de jo, og det er i dag. Børnene har fødselsdag, og det har de jo, og det er i dag. Og hør nu her, hvordan vi klapper ved, la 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 la. Så et kæmpe hurra! Alle, der har fødselsdag, længe leve! Det er til dig, der har fødselsdag. Nu skal vi besøge Aarhus lige om et øjeblik. Jeg vil bare lige have jer til at hjælpe mig. Der står her, for eksempel så står der her, jeg elsker dig, og du er den pige i mit liv, som betyder mest for mig, og jeg håber også, at jeg gør for dig. Kys, kys, kys og kram din Johnny. Sådan slutter det her digt. I sang før, for et stykke tid siden, om curly kiss. Vi fik aldrig rigtigt at vide, hvad er et curly kiss? Jamen, det er sådan et, lidt med undertoner. Man ved ikke rigtigt, om det er fantastisk, eller om der er, noget ondt i det også. Okay, jeg tror ikke, Johnny mener noget ondt i det her, for det er, et meget, meget poetisk digt. Det er godt nok. Jeg ser, om Aarhus-alderen er hjemme, fordi det er jo Aarhus-alderen, der gør det her aller bedst. Prøv bare at høre her. Hej Aarhus-alderen, du kan hjælpe mig med at synge denne sang til min pige Heidi, for at fortælle hende, hvor meget jeg elsker hende.
Venlig hilsen, Johnny. Og det er altså Johnny, der bor på Fyn, der har sin elskede, der hedder Heidi, som han gerne vil synge et digt til. Og Johnny har rent faktisk lavet et digt. Og den eneste, der tror, jeg kan gøre det her sådan helt rigtigt, det er rent faktisk Aarhus Lalland. Og Aarhus Lallands digtservice, det foregår lige her. Goddag. Goddag, Aarhus Lalland. Steinway-konkurrence, er det dig? Ja, Aarhus-konkurrence, det er mere mig. Ja. Findes der Aarhus Steinway? Ej, det, altså det her, det er en super. Det er en super, det er godt Aarhus. Jeg har ikke så meget forstand på, jeg spiller jo bare. Jo, men det er jo heller ikke bare. Nej, det er det ikke. Okay, må jeg så lige høre, kan du klare den her fra Johnny? Selvfølgelig kan jeg det. Det kan du. Og jeg synes, det her det er noget af det smukkeste, fordi det er jo faktisk min opgave, som er at formidle Johnnys kærlighed her. Og det synes jeg, jeg kan få lov til lige nu. Du skal være velkommen. Yes. Værsgo, Aarhus Lalland Stikservice. Vi skal jo selvfølgelig først lige i gang med en lille dans, og den kommer jo her. Er I klar til at danse? Du er og bliver mit pige hver nat. Og hvis du vil, for det vil jeg. Du betyder så meget for mig. Kys, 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 kys. Kys og kram fra Johnny. Kys, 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 kys. Kys og kram fra Johnny. Og jeg kan lide ikke undvære dig, og for jeg elsker dig. Du er den pige, der betyder mest for mig. Jeg håber, jeg gør det samme for dig. Kys, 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 kys. Jeg kysser frem fra Johnny. Kys, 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 kys. Kysser frem fra Johnny. Havde du øvet dig på den der, helt ærligt? Ja. Kys, kys, kys. Nej, det var en, jeg lavede lige på stedet. Nå, kan man virkelig synge og kys på samme tid? Kys, kys. Det er rigtig godt. Ja. Vi ses på søndag, Aarhus Lalland. Hej. Nå, så er det jo børnepanel, og børnepanel, det er jo jer. Hvad siger I til det? Vil I gerne være børnepanel? Ja! Og samtidig så er det jo der, hvor du kan skrive og få svar på alle dine spørgsmål. Vi har jo nemlig et godt panel hver søndag. Det første, det kører sådan her. Kære bubber, vi har et stort problem. Jeg ved ikke, hvordan at jeg skal få Joachim ud af hjernen. Det er en dreng nede i min børnehave. Hilsen Emilie. Hvordan skal Emilie få Joachim ud af hjernen? Hvad siger I? Er der nogen, der har nogle gode... Nadja, hvad siger du? Hun kunne jo... Hvad skulle hun gøre? Hun kunne prøve at lave noget andet. Altså... spille noget badminton eller lave noget sport og sådan noget. For at få og ham måske... ud og lade være med at tænke på ham? Ja, måde. Eller få en anden kæreste. Nå ja, god idé. Hvad siger du? At hun kunne flytte børnehave. Simpelthen. Ja. Tag skridtet og smut ned i en anden børnehave. Ja. Okay. Andet godt forslag. Hvad siger du? Hun kunne lege med nogle andre. Ja. I stedet for Joachim? Ja. Tror du så, hun kommer til at tænke på ham alligevel? Det ved jeg ikke. Hvad skal hun så gøre, hvis hun alligevel kommer til at tænke på ham, mens hun leger med de andre? Det ved jeg ikke. Hvad siger du, Stine? Hun kunne bare tænke på noget andet, sådan at måske på, at hvis nu hun skulle have is derhjemme, så kunne hun bare tænke på, at hun skulle have is, og så er det sådan, du gør, er det sådan, du gør, hvis du havde nogle tanker, som du ikke rigtig vil have? Ja. Hvad er det værste, du kan tænke på? Det er nok, hvis nu man er død. Okay. Får du nogle gange den tanke? Ja. Hvad gør du så for at komme væk fra den? Nogle gange, når jeg sover, så går jeg bare op lidt, og så går jeg i seng igen. Ja. Og så glemmer jeg lidt af det. Og så tænker jeg bare på noget godt. Og hvad er det bedste, du kan tænke på så? Det er nok min fødselsdag. Okay. Er det fordi, du får gaver, eller fordi du bare bliver lidt ældre? Det er nok gaverne. Nå, okay. Hvad ønsker du dig, når du fødselsdag? Dit højeste ønske lige nu? Det ved jeg egentlig ikke. Er det ikke underligt?
Hvis man kan ønske sig alt, hvad man vil, så kan man ikke engang sige det. Nej. Det kan være, du kommer i tanke om, så må den lige sige det til, for så vil jeg gerne lige høre, hvad det er. Ja. Okay. Hvad siger du? Jeg siger, at man kan jo prøve at lade være med at snakke med ham. Okay, simpelthen bare sige, Joachim, lad være med at snakke til mig. Ja, sådan. For at få ham ud. Okay, hvad siger du? Man kunne bare tænke på noget godt, altså sådan en følelse af sådan noget. For eksempel, ligesom Stine sagde. Du er ikke kommet i tanke om det nu, vel, Stine? Jo, måske jeg kommer til Disneyland. Nå, det kan jo være, at det er så det, der hjælper. Kære børnepanel, der er et andet brev, der hedder: Jeg er en pige på snart 13 år, og jeg er meget forelsket i en dreng på næsten 13. Hvordan kan man vide, hvordan man scorer en dreng, og hvordan kan man vide, at drengen så kan lide en? Kærlig hilsen, den fortvivlede pige. Hvordan skal hun nu vide, at drengen kan lide hende? Hvad siger du? Hvis han går ind og byder hende op til dans, for eksempel på diskoteket nu. Hvor tit kommer du på diskoteket? Ja, det gør jeg faktisk aldrig, men vi holder nogle gange noget op i skolen, fastelavnsfest og sådan noget, der har vi også diskoteket. Nå, det er klart. Og hvad skal hun så gøre, siger du? Gå hen og byde ham op til dans. Og hvad så? Og hvis han ikke vil, kan han ikke lide ham. Okay, det vil sige, hvis han siger nej med det samme, at hun kommer hen, ja. Hvad ved hun så? Ja, så ved hun, at han er måske han lidt generet, eller, ja. Eller også kan han ikke lide hende, eller... Okay, hvad hvis han siger ja, og så står de og danser der? Jamen, så tror jeg, han kan lide hende. Ja. Altså også lidt mere, end kan lide hende? Ja, måske. Sådan med lidt kys-kys? Hvordan ved man det? Hvordan ved man, at man er klar til det? Hvad siger du? Hun kunne også prøve at ringe til ham og sådan spørge ham om... Lige ud af posen? Ja, lige ud af posen. Har du gjort det nogensinde? Nej, aldrig. Hvorfor? Det har der ikke været grund til endnu? Nej. Okay, hvad siger du? Eller hvis hun vidste, hvor han boede, så kunne hun lægge et brev i postkassen. Okay, hvad skulle der stå? Det ved jeg ikke. Cirka. Hvad vil du skrive, hvis det var dig? Sådan, så han ikke er i tvivl om, at han skal svare hende, for eksempel, eller... Jamen, kan du lide mig, eller sådan noget? Lige ud? Ja, eller for eksempel. Okay. Tror han vil svare på det? Ja, måske. Hvad siger drengen? Er der nogen drenge, der vil svare på sådan et brev der? Hvad siger du? Helt deroppe i blå. Hvis der lå et brev i din postkasse i morgen, fra en, du godt kan lide måske, og så stod der så, kan du lide mig? Ja, så ville man vel svare ja. Hvis du kunne lide hende? Ja. Og hvad hvis det var en, som du ikke havde rigtig tænkt, at det lige skulle være hende? Så jeg skrev... Nej, måske en anden gang eller sådan noget. Så har du skrevet måske en anden gang? Ja. Nå, jeg får ikke helt sådan udelukke mulighederne, hvis det var. Ja. Åh, det er en god ting. Er der andre drenge, må lige høre en gang, hvad vil I svare? Hvad siger du? Jeg vil nok også svare, hvis jeg kunne lide en ja eller hvis ikke. Hvad nu, hvis det var Karen? Hvis det var Karen, så havde jeg gået ned i skolen og givet en et smæk. Jamen, det gør der heller ikke spor. Hvad nu, hvis hun havde sagt? Karen skriver... Sæt dig ved siden af mig i Snor Snop Søndagsklub som et tegn på, at du godt kan lide mig. Hvad skal jeg så? Har du så sat dig der? Ja, det var det, jeg gjorde. Åh, hvor er det godt. Må jeg så lige spørge, hvis nu vi skal se tegnefilm. Har I lyst til at se tegnefilm? Ja! Okay, så vil jeg bare være ærlig og sige det, som det er. Jeg vil være helt ærlig og sige det, som det er. Vi kommer ikke videre, før I to lige har givet en anden et kys. Jeres kys, det kan udløse en tegnefilm. Nu får du så stille og roligt, stille og roligt. Vi går klar her. Jeg vil nemlig allerførst sige tusind tak for brevene. Skriv ind, for der er mere børnepanel, og der er mere Snor Snop Søndagsklub på næste søndag. Her der er der Pinky and the Brain, lige så snart, at vi har et kys i gang heroppe. Er I klar? Hvor skal du være hen? Må du selv bestemme. Når du kysser, så er der tegnefilm. Så er der nemlig Pinky and the Brain. Det er op til dig, hvornår den skal komme. Yeah! Det var den søndag formiddag, der bare lige svup gik der. Er I ked af det? Nej! I skal ikke være ked af det. Der er mere Snor Snop Søndagsklub på næste søndag. På næste søndag, der er scenen Shubiduas. De er nemlig ude med deres 16. album. Så hvis I har lyst til det, så lukker I bare op for Snor Snop Søndagsklub på søndag. Der er ingenting, der er helt forbi, før det sidste nummer, det er kørt over skærmen. Og rent faktisk er det også sådan, så vi plejer at slutte af med en dans, så hvorfor ikke også slutte af med en dans i dag? Dansegulvet, det er jeres, hvis I har lyst til at danse. Yellow Bellies, de står stadigvæk op på scenen, og her vil de synge et nummer, der hedder City of Joy. City of Joy,
Yellow Bellies, det var alt, hvad vi havde. Ha' en fortsat god søndag. Vi ses på søndag. City of Joy. I came to Calcutta after a tedious ride on the train. A hell of a dusty trip.